så har jeg fået en pakke for Amazon. Jeg elsker at kigge på Amazon. Det er bare så dyrt. Især på. Men der er bare ting, man ikke kan leve uden, ikke? Sådan er det altså bare. Ja. Må vi se, hvad vi har fået. Ej, det er ikke en kæmpe pakke. Det er så lidt. Og dengang, der har jeg fået et kompas til, når jeg skal ud og vandre, eller hvad jeg nu skal, med temperaturmåler. Det kan man jo ikke leve uden, vel? Nej. Det jeg egentlig gik efter, det var den her. Et klistermærkesystem, så jeg kan se, hvor i USA jeg har været. Så det vil jeg sætte op. Så må vi se, hvor vi skal hen næste gang. Se, det ser jo ganske smart ud, ikke? Men sådan kommer det til at se ud, når jeg har været alle steder. Men lige nu, der ser det sådan her ud. Ingenting på. Det må vi lave om på. Nå, det kan godt være, det sidder lidt skævt. Men jorden, den er jo også rund, ikke? Så det går nok. Nå, skal vi sætte det på, hvor jeg var allerførst? Det må så være Californien. Det var da utroligt, jeg ikke kan få den der af. Sådan. Så. Nu er Californien op på plads. Og okay. Det er pyntet da. Så er der kun en helt del tilbage. Ja, vi putter nogle flere på. Jeg tænker. Gælder Hawaii, når jeg nu kun har lavet en stopover i lufthavnen? Altså, jeg har jo haft fødderne på jorden. Så ja, okay. Vi sætter den på. Florida. Den ville blive tyk, hvis jeg skulle sætte alle de gange på, jeg har været der. Jeg tror, jeg har været der 10 eller 11 gange indtil videre. Så det er her, hvor jeg har været i USA indtil videre. Californien, Nevada, Utah, Arizona, Texas, et kort smut til Hawaii, Florida, Pennsylvania og New York. Så nu er det lidt nemmere at overskue over, hvor jeg så skal tage hen næste gang. Selvom Florida er, det er jo næste gang, men ja. Næste gang.